Okay, her har vi mega challenge. Jeg har lidt rugbrød i munden. Det gør det sexy. Er I klar? Kom så, kom nu. Det var jo fandme klamt, det. Ned med det hele. Det kan jeg ikke nok grine. Hold nu kæft, jeg gør det. Hvor er det mange fucking der? Vi har pause det shit der. Hvorfor? Ja, vi griner sgu da. Ja, og så han kan bare komme tilbage. Skal du drikke? Hvem drikker du hurtigt? Drik det. I skal drikke det nu. Og jeg skal... Get a honey. Jeg har ikke den lyd, sagde. Jeg får hjernefrø. Fuck, jeg har en svag hjerne, jeg kan ikke engang holde det. Mælk. Jeg går ondt i hjernen. Hvad for en? Men hvorfor har du egentlig solbriller på om natten? Det er en alvorlig sag. Nå, hvor langt er I, drenge? Halvvejs. Jeg tror, jeg har drukket her til. Du skal have drukket ikke fucking lang tid, mand. Det føles sådan. Men som ligner altså et eller andet, jeg ved fandme ikke, hvad på det her. Er du færdig? Nej. Nå, okay, hvorfor gør du så det der? Mamma. Mads står derovre og laver coolboy der. Simon, han ligner stadigvæk en ginger. Jeg skal ikke have ginger. Det gør du altså her, hvor du ligner en ginger. Du ligner en. Styr det der mælk der, det er fucking... Jeg tror, jeg blev ramt nu. Du har spyttet over det halve af det der ud. Halv. Det er magt. Det ligner altså... Jeg får røve over til siden. Jeg kan ikke se, hvor langt jeg er. Hvorfor mærker du ikke bare på siden, din idiot? Så man kan mærke på siden, men så ved du det. Hvordan mærker man på siden? Ja, du kan mærke der, hvor det hårdt, og hvor det ikke. Du har spildt på din trøje, Simon. Det er meningen. Kæft, mand. Du skal ikke gå tæt på. Hvad? Hvad? Jeg plejer da aldrig at gøre noget. Det ryger ud på siden. Du har det lige oppe i hovedet. Nu har jeg det ikke. Men nu kan der ikke være meget tilbage der. Mads, du har mælkeskæg. Det var verdens største bøvs Det var der. en Joachim-klasse. Simon, kom herhen og drik som en mand. Det røg over på mig. Ej, nej. Jeg kunne mærke det. Ej. Ikke få mig til at grine. Skal vi gå derud, okay? Ja, okay. Lige så glattet. Det ligner altså, I brækker mælk. Det er Altså. et stort problem, når man skal grine. Ja. Ej, det er snart. Nej, det er ikke Joachim-kvalitet. Master of Puppets der, man. Er du syg? Mærk det. Mærk hvad? Mads har ikke engang drukket det halve endnu. Jeg tror, jeg er her ved, eller sådan noget. Ja. Det er meget fornuftigt. Simon han er i hvert fald næsten færdig. Hvorfor fører du den dernede? Altså, Nej. hvad kan jeg sige? Mads han drak, hvad, det kvarte af mælken og spyttede... Spyttede... Hvad kan jeg sige? Boller for ko, hvad? Det er helt Du skal skide med åben dør. rigtigt. Jeg skal væk, fuck it. Du skal lige tage din mælk med. Der ligger en mælk og græder der. Jeg skal tisse. Nej, jeg tror ikke,